Dolf, der er snart valg til Folketinget, så det er på høje tid, at vi laver en status på de politikere, der stiller op. Dansk folketingsvalg er meningsløs underholdning, Nave Wolf. Det er Disney-show for voksne mennesker, der selv tror, de betyder noget. Vi starter med Lars Løkke Rasmussen, Danmarks siddende statsminister. Ja, ekstremt siddende. Lars Løkke rejser sig kun, når han skal ned og købe et dusin franske hotdogs, eller der er fri bar på en hvilken som helst centerpop i provinsen. Lars Løkke er i lommen på landbruget. Tænk at være så lille, at man kan ligge i en lomme. Lars Løkke er en kanguru-unge. Skal landet styres af et umodent pungdyr? Nej! Så har vi Morten Østergaard. Radikale Venstre. Morten Østergaard er menneskelig sigergrød. Væk med ham! Og Søren Pape og de konservative. De konservative vil slå hårdt ned på kriminalitet. Jeg siger bare, hvis det er kriminelt at være kedelig og uden karisma, ryger hele partiet direkte i den elektriske stol. Faktum. Så er der vores oppositionsleder, Mette Frederiksen. Mette Frederiksen brænder for sin sag, og den sag er at rende rundt og se småmops ud hele tiden. Mette Frederiksen siger, at hun vil være børnenes statsminister. Mette, jeg har spurgt børnene. De vil hellere have Gurli Gris. Du taber til en gris, Mette. Og hvor smart er det egentlig at appellere til en vælgergruppe, der slet ikke har stemmeret? Du kunne lige så godt sige, at du vil være vandpytternes statsminister, eller skorstenenes, eller hasselnødernes. Det er jo vanvid, Mette. Dø! Sådan! Så er der en, jeg faktisk har glædet mig ret meget til at høre, hvad du synes om. Det er denne her ariske dronning, Pernille Vermund. Pernille Vermund vil sende kriminelle udlændinge ud af landet. Du er en ussel kujon, Pernille. Hvis man har en dødsjende, sender man dem ikke væk. Man bekæmper dem ansigt til ansigt. Pernille, jeg vil se dig i bare overkrop, glinsende af olie i Mjølnerparken, udslætte hele Loyal to Familia og alle de 100.000-vis af nuka-brune terrorister. Alene, Pernille! Nedslag dine modstandere, eller skub selv ud af landet! Du ligner en, der lynhurtigt kunne integreres i Dubais blomstrende eskortbranche. Yes, sir! Sådan! Okay, så har vi jo også Uffe Elbæk, en lidt pudsig type. Han elsker sin cykel. Fuld! Så stopper du! Man må ikke gøre grin med de handicappede! Alternativet går til valg på gratis sandaler til alle, og en arbejdsuge på 43 sekunder. Ellers får alle stress, og så skal de til akupunktur hos en hasrygende dame, der helt sikkert hedder Luna. Alternativet vil have, at man skal flyve mindre. Sig det til fuglene, Uffe. Fuglene er helt sikkert vilde med at tage på træk i tog. Dø, plante! Tænk dig dog om, Uffe. Du minder mig om en hundevalp, der aldrig har gået i folkeskole. Nuttet, men med uhyggelig lav IQ. Så er der Pia Olsen Dyr. Pia Olsen Dyr er en frisk dame, skråstrejs sluder sig 12, men har et problem. SF tror, at hele verden består af stakler, der skal hjælpes. Pia Olsen Dyr, alle skal ikke hjælpes. Der skal renses ud. Jeg taler om typer som Instagrammer, hjernerne bag keramikkamp på TV2 og den depressive stodder, der fandt på Grovbirkes. De må og skal ikke hjælpes. De skal alle sammen skubbes ned i en sydende vulkan og opsluges af kogende lava. Fat det, Olsen Dyr! Ja. Så er vi nået til Dansk Folkeparti. Alle DF's vælgere er minimum 90 år og på dødens rand. Men giv ikke op, Tulle. Der er stadig nogle snot forvirrede gamle mennesker, der trisser rundt omkring på plejehjem. De er omtåret af medicin, og dermed de eneste, der er modtagelige over for jeres fremmedad og kamp for mere stegt flæsk i vuggestuerne. Men skynd dig, Tulle. Din vælger har den ene fod i graven, og den anden fod er på vej derned. Lige nu, Tulle! Skynd dig, din dorske starut! Godt, og så har vi... Dolf får en åbenbaring! Hvilken køn ung mand! Dette genetiske vidunder minder mig om en pur ung Brad Pitt! Sikke dog et underskønt ansigt! Er der monstro et kranje derinde? Eller er det rent svinekød hele vejen igennem? Hvem er dette kugle, runde englebarn? Jamen det er jo Rasmus Paludan. Og han er sat ild til Koranen. Har han kun brændt Koranen af?
Hvor smart kan man tænke? Hvorfor er denne unge mand så doven? Alle bøger skal brændes af. Det er for sløvt og middelmådigt. Ytringsfrihed skal forbydes. Ingen må læse. Ingen må blive kloge. Alle skal se den store bagedyst i døgndrift. Paludan, skaff en flammekaster og find Carsten Jensen. Vi skal have sat ild til alle bøger, alle biblioteker og alle boghandlere. Brænd hele internettet af. Sæt ild til Google, Paludan. Oplysning til folket? Nej tak. En verden styret af en hemmelig elite bestående af Adolf, Putin, Stig Tøfting og Jesper Buch. Yes, sir! Fint indspark, men hvad er konklusionen? Hvem skal vi stemme på? Giv mig dem der, Wolf! Kom så! I er alle sammen 100% assholes! Død! Ja, og død ved kølle!